Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Det der med at strikke, det elsker jeg jo, og gjort det rigtig mange år. Men lige nu kommer der rigtig mange nye strikker på banen. Og jeg synes, vores udfordring er at finde nogle gode projekter, det er at starte op med. Man kan altid strikke en karklud, men det kunne måske godt være lidt mere spændende. Her er en idé til et projekt, som er nem at starte op. Og det er simpelthen de her fine pulsvarmer. Og det er faktisk en karklud. Den er bare lige modificeret en lille smule. Nu skal jeg vise jer, hvordan man gør. Det allerførste, vi skal, det er selvfølgelig at slå masker op. Her strikker jeg i en merino-kvalitet, en lidt kraftig merino-kvalitet. Og jeg bruger pin 4,5, så det bliver strikket lidt fast. Vi skal have sådan et godt hold, når det er til pulsvarmere. Og i mønstret står der, at jeg skal slå 36 masker op. For at få bredden. Og for at slå 36 masker op, jamen så tager jeg nogenlunde dobbelt længde tråd, det vil sige så ca. 75 cm tråd, eller garn. Og her ved de 75 cm, der laver jeg lige sådan en lille lykke her, ved egentlig at binde en knude med en lykke. Og det er den første maske. Og så har jeg den løse ende liggende her foran mig. Og så sætter jeg lykken på pinden, sådan, og lige strammer let til. Og så skal jeg have min tommel og pegefinger og putte her ind imellem de to tråde. Og så trækker jeg herned, så jeg har sådan, ligner næsten lidt en sommerfugl her. Så kører jeg ind under tråden her, over og fanger tråden og min anden finger og tilbage. Og så har jeg dannet en ny lykke, slipper jeg med min tommeltot og strammer til. Jeg laver det sådan rimelig løst her. Hvis man har tilbøjelighed til at stramme meget, så kan man også lægge en ekstra strikkepind ind for at få det løst nok. Men igen, ind under den første tråd her, rundt om den på min anden finger, trækker igennem lykken og trækker til. Ind under, fanger den anden tråd, så har jeg en lykke og trækker til. Og det skal jeg nu gentage til, jeg har 36 masker her på pinden. Så har jeg slået maskerne op her. Nu her en lille prøve, så jeg har ikke taget de 36 masker her, men det får jeg lige kan vise jer med ret strikning og aflukning på den lille prøve. Så nu er jeg klar til at strikke min første pind, så jeg vender rundt. Og nu har jeg to tråde. Det her er jo min starttråd, og det her er den tråd, der hænger fast i garnet. Og den tråd, der hænger fast i garnet, skal vi lige have den her fri, det er den, jeg putter over min pegefinger her på venstre hånd. Og så strikker jeg med den pind, jeg har i højre hånd. Stikker pinden ind her bag ved masken, rundt og fanger tråden bagved og tager masken af. Så ind her bagved, fanger tråden ved min finger, trækker igennem og tager masken af. Det er retmasker, vi laver nu. Ind her bagved masken, rundt om tråden og tager masken af. Og sådan fortsætter vi hele pinden hen. Og det er så her, man skal tænke over at holde nogenlunde samme spænding på tråden. Jeg har den her ind igennem mine fingre. Og den spænding på den tråd er det, der gør, at strikketøjet kommer til at se ensartet ud. Og det er også der, man ligesom fastlægger, om man strikker løst eller fast. Det er enten, at man til det ene eller til det andet, eller normalt. Så kommer jeg hen for enden, og så vender jeg min strikketøj. Her strikker jeg jo på en rundpind, så jeg sidder ikke med to løse pinde. Jeg vender rundt. Men teknikken er det samme, hvis du sidder med almindelige jumperpind. Har igen tråden fra garnet på min venstre hånd. Og jeg stikker masken ind bagved her. Og så strikker vi simpelthen ret på alle pinde. Her strikker jeg på
Pryms ergonomiske strikkepinde. Og de kendetegner sig ved at have den her lille bulk spids. Og det er faktisk en rigtig god pind til også til nybegyndere, fordi man er sikker på, at man altid får fat i hele tråden her. Altså med nogle strikkepinde, hvis de er spids, så kan man være uheldig at få fat i halvdelen af garnet. Men det undgår man med de her med bulkspids. Også at det er ikke sådan, at masken suser nemt tilbage her, fordi den ligesom bliver hængende inden for spidsen. Så det er nogle rigtig gode pinde, også til nybegyndere. Sådan fortsætter jeg nu med ret ind til den længde, der står i mit mønster. Og i det her tilfælde til pulsvarmerne er det 18 cm, jeg skal strikke. Så ret på hver side, og det bliver altså, nu kan I se, det går jo stærkt for mig. Jeg har også øvet mig længe, men det bliver sådan en glidende bevægelse med de her retmasker. Og nu kommer rillerne frem her, kan I se. Jeg får de her riller, og sådan en rille, det er to pinde. Men fortsæt med ret ind til din firkant måler 18 cm. Så strikker man ret derudad, til man har målt 18 cm. Og jeg stopper her. Faktisk er det her vrangsiden. Jeg har min starttråd her i venstre side nu. Men jeg kan godt lide udseendet af den her opslagningskant. Den ser lidt anderledes ud heromme på bagsiden her. Så jeg lukker af, når jeg har min tråd i venstre side. Min starttråd i venstre side. Så skal vi lave aflukningen. Og vi lukker også af i retmasker. Så det starter op på samme måde. Vi strikker en ret. Den hænger her nu på højre pind. Så strikker jeg en ret mere. Sådan. Så skal jeg ind og fange den første maske på højre pind. Og den trækker jeg over nummer to maske. Sådan her. Så har jeg stadigvæk en maske på højre pind. Så strikker jeg en ret mere. Og så trækker jeg den første maske over. Sådan fortsætter jeg hele vejen hen. Hele tiden en maske, der bliver trukket over. Og strik en ny. Og træk denne her over. Så får vi lukket af her. Så vi får en kant, der minder om vores opslagningskant. Så sådan hele vejen hen til enden. Så kommer jeg hen til den sidste maske, og den strikker jeg også ret, og jeg trækker igen den første maske over. Så har jeg nu sådan en løkke her, jeg kan trække lang, og jeg skal have klippet mit garn af, men jeg vil gerne have garnenden så lang, så jeg kan sy min pulsvarmer sammen. Så jeg tager sådan lige en 30-40 cm og klipper af. Og så trækker jeg i min løkke her, så garnet bliver trukket igennem. Og så har jeg fået lukket af, så jeg har en fin kant her, der minder om min opslagningskant hernede i bunden. Tingene ser anderledes ud om fra vrangsiden. Så har vi nu en karklud, eller en strikket firkant. Vi har de 36 masker, og der er strikket 18 cm i højden. Og vi har ca. 30-40 cm ender her til at bruge og sy sammen. Og det her var jo den side med ret maskeaflukningen, som skal være retsiden. Så nu folder jeg den sammen sådan her. Og så skal jeg have syet min søm herop langs med. Så jeg tråder lige min sammensyningsnål. Sådan her. Så har jeg ret siderne opad her, og jeg har trådet min sammensyningsnål. Og så fanger jeg den første ret maske her. Og så går jeg over i den første ret maske i den anden side. Og så strammer jeg lige så stille til. Sådan at de lige mødes her. Og så fanger jeg simpelthen retmaskerne i hver side, hele vejen op.
så sømmen bliver ligesom stødt sammen. Den bliver ikke dobbelt eller lagt oven på hinanden. Kør fra side til side ind i retmaskerne. Og med let hånd strammer jeg til, men det må selvfølgelig ikke være sådan, at sømmen kommer til at rynke. Så stramt må det ikke blive. Fanger retmaskerne hver side. Retmaskerne er jo de her, der buler op. De sidder mere synligt end bunden af retmasken, kan man sige. Så det er den, man fanger. Og på den måde får vi sat sammen her, så man faktisk ikke kan se sammensyningen. Her ligger sammensyningen op. Og det er simpelthen ved at fange ind fra side til side i hver retmaske. Og nu syr jeg op til, at jeg har syet 10 cm sammen. Så fik jeg syet de 4 cm sammen, så nu har jeg der sådan en lille åbning her på 4 cm, og det er jo det, der lige passer til, at tommeltotten skal komme frem og sige hej her. Så for lige at få en pæn afslutning, så vil jeg gerne hækle rundt om. Så nu skal vi have gang i hæklenålen også. Og der tager jeg garnet fra mit garnnøgle og bare en lille garnende her. Og det, jeg skal lave nu, det hedder krebsemasker. Og krebsemasker, dem hækler man mod uret. Så jeg starter med at sætte min hækkelnål, det her det er en hækkelnål nummer 4, sætter jeg ind igennem den første maske her, jeg har lige min sammensyning her, fanger starttråden sådan her, så laver jeg lige først det, der hedder en luftmaske, så jeg laver lige en ekstra maske her, sådan her, så jeg kommer op i højden. Så stikker jeg hækkelnålen ind i den maske til højre for, her, fanger tråden, og nu er der 2 masker på hækkelnålen. Kan I fornemme det? De sidder her begge 2. Og så trækker jeg tråden igennem begge masker, og så stikker jeg nålen ind i masken til højre for, sådan, fanger tråden, og trækker tråden igennem begge masker. Og tråden ind til højre for. Og trækker tråden igennem begge masker. Og det giver så sådan en lidt knudret kant, fordi vi laver krebsemasker, som egentlig er den modsatte vej af, hvad man normalt hækler. Så ind til højre. Og træk tråden igennem. Og sådan fortsætter jeg hele vejen rundt, så jeg får de her fine, lidt knudrede kanter. Så nærmer jeg mig rundens afslutning. Her er min første maske. Og jeg skal hen og støde til, så jeg lige kommer helt tæt på. Sådan her. Og så tager jeg simpelthen den første maske, var jo en luftmaske her. Der tager jeg den sidste med krebsemaske. Sådan her. Så nu kom jeg rundt. Og så trækker vi lige tråden igennem. Her skal jeg ikke have særlig lang ende til, det er sådan noget 10 cm. Sådan her. Så man kan faktisk næsten ikke se, hvor der er begyndt at ende her. Og så skal vi lige have hæftet vores tråd fra vores krebsekant. Og nu er der jo en lille sejlsportspige gennem de mig, så jeg binder simpelthen lige et råbåndsknop på min start og min slutende her. Og så hæfter jeg trådene, trækker til. Sådan her. Så er jeg sikker på, at de her de er godt tøjret. Og så trækker jeg nålen på enden. Og hæfter lige nogle få gange ned i retmaskerne her på bagsiden.
finder simpelthen lige maskerne og kører op og ned og op og ned. Bare lige nogle få gange, så tråden er gemt væk. Og så skal vi have lavet den samme krabsekant nede ved håndledet. Og så er vi faktisk ved at være i mål. Sådan. Så lige en tur rundt med krabsevasker i den modsatte ende. Og så er I ved at være der, hvor I har en pulsvarmer, ret strikket, hul til tommeltotten og med krabsemasker i hver ende. En fin lille ting, som alle kan bruge. En praktisk og hyggelig ting, som er lidt sjovere end karklude. Rigtig god fornøjelse.